Mærk til alle sider. Midt i orkanens øje. Og jeg kan knap nok huske den sidste gang jeg har hørt mit hjerte banke lige så højt som lige nu. Lige så højt som lige nu. Som et insisterende ekko. Bliver det nogensinde lige så højt som lige nu? Når dagen den er gået og illusionerne er bræstet, ved vi så hvad vi har mistet? For intet liv er helt perfekt, er det vel? Men det der ude venter, og det er så svært at se forbi det. Kunne jeg rejse fra min tiden til den anden side, ville jeg sætte mig